aldrig sige aldrig, men så handler det også om at tage med manér her. Det er ikke ligefrem det, Brøndby er i gang med Nordstrand. Oscar Wendt kommer til, og 4-0! Den ligger lige til højre benet. Det er ikke hans normale favoritben, men han rammer den fornuftigt, placerer den så yderligt, at Stefan Andersen må konstatere, at det her, det er ved at udvikle sig til et Brøndby-mareridt. 4-0, og de danser og de hopper, de fleste af dem. Igen Morten Nordstrand, meget opportunistisk, prøver på at komme igennem på midten, men bliver altså lukket af. Bolden ryger tilbage, hopper tilbage til Oscar Wendt, der stensikkert med højre inderside får lagt noget i det lange hjørne. Et meget klogt, meget flot mål, synes jeg. Oscar Wendt, der følger med frem. Vi skal ikke glemme, han er altså venstre bak. Morten Nordstrand her, ind og prøve at udfordre og komme igennem på det lille område. Og Max von Seebrugge, der endnu en gang laver en fejl og spiller bolden ud, som vi ser her. Ja. Jeg tror, han vil spille til Anders Randrup, men rammer altså Oscar Wendt. Og lige nu er der lagt op til den største hjemmesejr til FCK nogensinde mod rivalerne fra Brøndby. 4-1 og 3-0 er de bedste hjemmeresultater hidtil, men og fumlet lidt her.